Hej og velkommen til min kanal. Jeg vil starte med at sige, undskyld, jeg lyder sådan her, men jeg er desværre syg. Så min stemme den lyder lidt hæs og ikke helt som sig selv, men jeg håber, at I kan bære over med det. Men velkommen til min kanal. Jeg hedder Nicoline. Hvis I er nye her, så er jeg rigtig glad for, at I kigger forbi. Og i dag, der vil jeg simpelthen vise jer en nyhed, vores nyhed på Coco Panda. Så jeg er teamet op med dem for at lave den her video, hvor jeg vil demonstrere de her foundations for jer. Det er de nye Makeup Revolution Conceal and Define Foundations. I har måske hørt, at de har deres concealer også. De ser sådan her ud, en del mindre. Og de to, som han verden med storm, det skulle have været en dupe for Tarte Shape Tape, som også er de mest populære concealer i hele verden. Og Makeup Revolution har lavet deres udgave af den, så det er sådan en lille børge her. Og den har været simpelthen så populær, så de har lavet en foundation udgave af det samme. Så den vil jeg demonstrere for jer i dag. Jeg har tre forskellige farver med og vil vise jer, hvordan man bruger dem. Husk at gå ind og følg mig på mine andre sociale medier. Giv videoen et thumbs up, altså et lille like, og abonner gerne på min kanal, hvis du ikke lide det, du ser her. Husk at tjekke Coco Pandas hjemmeside. Jeg smider et link hernede i min description box med et link til, hvor I nemt finder de her produkter. Og hele udvalget, altså alle udvalg af farver osv., der er nemlig et rimelig stort udvalg af farver i den her foundation. Og så er det et drugstore, så den er også til at betale. Husk også, at jeg har en rabatkode til jer, der hedder NICOFRI. Med den kode, der får I fri fragt. I smider den også hernede. Og I kan også bruge koden NICO10. Den giver I 10% på jeres køb. Også på i forvejen nedsatte varer. Og den her kode, den gælder til og med den 10.2. Jeg vil også sige, at jeg tjener ikke noget på den her kode. Det er en gestus fra Coco Panda til mig, som jeg kan give videre til jer, som følger mig og ser mig her på mine videoer, som I kan benytte jer af. Så jeg tjener altså ikke noget på det. Det er bare en gestus til jer. Men lad os komme i gang med selve videoen. Den her gang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at give den et thumbs up. Jeg vil sætte så meget pris på det. Og smid en kommentar til, hvad I ellers kunne tænke at se. Jeg er åben over for forslag. Gå ind og kig på Coco Pandas hjemmeside, hvis der er noget som helst, I kunne tænke at se noget omkring. Også andre steder fra, så smid en besked nedenunder, så skal jeg være så hjertens gerne kigge nærmere på det. Jeg håber som sagt, I kunne lide videoen. Husk at tjekke Coco Pandas hjemmeside, husk at tjekke linket, husk at tjekke min Instagram, alle mine sociale medier, de står nedenunder her, og så glæder jeg mig til at se jer igen næste gang. Mwah!